Her på Grønning Hovedstrand Camping kan man slappe af og nyde campinglivet i en gammel charmerende frugtplantage. Campingpladsen ligger helt ud til østkystens børnevenlige strand ved Lillebælt og tæt på Kolding, Fyn og Sønderjylland. Ferie er familietid, og her er rammerne til en super dejlig afslappet ferie for både seniorer og børnefamilier. Og er man en legesyg vandhund, så er der en stor opvarmet swimmingpool med en lang surfinghill rutsjebane for de modige, en sjov slangerutsjebane og naturligvis et børnebassin. Poolen og solterrassen er selvfølgelig til fri afbenyttelse. Så lad bare børnene hygge sig timevis, mens mor og far slapper af. Legepladsen, eller legepladserne, for her er der to, er naturligvis veludstyret og selvfølgelig med store hoppepuder. Og rundt om på pladsen finder man også flere forskellige legeredskaber. Men det, som campisterne sætter allermest pris på, er den helt unikke beliggenhed mellem skov og strand. Så hvad enten du er til lange vandrutsjebaner eller til en tur på den børnevenlige strand, så kan ferien nydes her på Grønning Hovedstrand Camping. Se, det er noget ganske særligt.